Og så siger han, du græder. Og så kigger han på mig, som om det er min tur til at sige noget. Bliver du ked af det, når jeg er distræt? Der må jeg sige, der har han mistet mig. Han siger det, som om det betyder noget. Som om, at det er noget, jeg skal beskyttes fra. Og det går op for mig der på tærsklen til min lejlighed i opgangen på vej i Fakta, at han tror, jeg græder, fordi jeg er ked af det.